Hej og velkommen til min kanal. Jeg er Marolle. Og i dag skal vi spille Sims 4. Vi er i gang med at tjene nogle penge. Vi skal være millionær. Og vi har flyttet ind her. Og jeg kigger her, så det her virkelig højt ud, som om det sidder højt oppe. Gør det ikke det? Så det er helt spøjst. Det sidder lidt bedre. Stadigvæk lidt skørt. Nå. Vi har Marolle her. Marolle, hun har lavet om på sin grund her sidst. Vi havde et stort træ her, så fjernede Marolle ukrudt. Og nu er træet væk. Ej, hvor er det bare irriterende. Altså, hvad sker der? Vi er i gang med, vi maler også klubben. Jeg tror måske, det står for tæt. Her. I forhold til at male, men der er der blevet malet lidt. De skal jo lige i gang med at male for at kunne lære at male. Jeg har lidt lyst til at... vi har noget dårlig mad her. Vi kan ikke servere noget. Jo, så er aftensmad. Hvor er der en kød og pomfritter? Hvorfor ikke? Åben. Den er fordavet. Og det er ikke fordavet. Super fint. Hov. Vi kan smide den der skraldespanden. Vi kan afle en frø. Resten beholder vi. Ja. Jamen, det er helt underligt, at det ser anderledes ud. Hov. Jeg skal også på toilettet. Der er sådan en plant her, der er forsvundet. Altså, det er virkelig mærkeligt. At det ikke... Altså, hvorfor? Jeg havde tænkt mig, at vi skulle tjene nogle penge på det. Jeg har også låst denne her dør, fordi jeg var træt af, at de rendte ind og brugte computeren og sådan noget. Det var ikke det, de skulle. De skulle male. Jeg tror, det er fint. Vi må gerne hjem. Slut. Vel. Tænker lidt, at... om vi skal... smide de to ud, som jeg havde, som var i klubben. Dem har jeg lidt lyst til at smide ud igen, fordi de jo stjal fra os. Og det er ikke okay at stjæle. Så det tror jeg, vi gør. Så er der den ukrudt igen. Se alt. Ellers skal vi bare lige invitere dem over. Nej, ved du hvad? Vi skal have gang i det her male noget, så kom over. Starter med Lise, fordi hun startede. Og det gider vi simpelthen ikke. Jeg synes, at vi skal blive sur på hende. Vi kan ikke lide hende mere. Giv en ondskabsgave. Råb bag. Fornærm. Charge the munga.
Du skal ikke begynde at lege med lær. Jeg er sur på dig. Tanoba! Clara har jeg affundet mig med, men hende her, hun er væk. You tore the Melvor? Skal jeg så gøre det? Ingen undskyldning. Berbidoi. Hvad er der, Yui? Ja, gør du bare det. Det er så fint. Fornærm. Ravuda. Hov, hvad med at hakke? Det er ikke okay. Giv undskyldskud. Nej, Marolle, du er i gang med at skælde ud herovre. Yanula, Finika, Hispelip. Marolle. Marolle. Marolle, kom nu herover. Sådan. Vi vil ikke komplimentere hendes kunst. Vi er sur. Kan vi ikke slå op med? Nej. Råbad. Vi kan ikke lide hende mere. Nu... Hun er vred. Det er fint. Det er jeg også. Med alt det, der skete sidste gang, hvis I kan huske sidste afsnit, så blev jeg meget, meget sur. Jeg prøvede at filme noget flere gange. Og der skete, og så gik Sims ned, og jeg havde glemt at gemme. Og jeg ved godt, det er min egen skyld. Men Smurfs move now. Thori. Men ja. Nu er det bare nok. Jeg er træt af hende. Spørg, hvad der er galt med Lise. Ja, vi er sure på hende. Det er ikke galt. Nå, det kan man faktisk gøre. Sjovt. Hvor går I hen? Hvorfor kan jeg ikke spørge, hvad der er galt med Lise nu? Jo, der. Hvad kan vi mere? Den tyde moren er en lama. Vi skal ikke være venlig. Jeg er lige ved at trykke på den hver gang. Kast drink. Hun virker træt af vores samtale. Vi er bare træt af hende. Nu er vi snart over i det røde. Bobizi. Vi gider ikke lade dig syde i fred. Sture. Skub. Benoy Bomaday. Hvorfor rykkede jeg den lige, da hun kastede drinken? Vi gør det igen. Lego. Nu ja. Kan vi gøre mere? Dem her har vi lavet nedgør. Ravuda! Jeg må se hende. Jeg gad godt, man kunne have den helt rigtig højt. Wow, zoom! Altså, hun ser jo faktisk glad ud. Hun ser jo ikke ud til, hun er sur. Det ligner, hun laver pistolen. Pum, pum. hvad kan vi mere? Kan vi snart slås? Skub. Og råb nogle, råb nogle forbudte ord. Hun ser sur ud. Jeg kan ikke lide, når de bevæger hovederne, når jeg har pauset. Kan vi snart slås? Jeg er træt af hende.
Ja, slåskamp. Sådan. Så. Slut. Det her, det gider vi ikke mere. Det ser virkelig sjovt ud. Jeg slås aldrig med mine simmer, men det gør vi altså nu. Kan vi gøre mere spændende? Slås kampen ned, ignorer. Nej. Nu smider vi hende ud. Smid ud, at vi maler. Ikke have dig her mere. Stelane Harthic. Chargo Munda. Yabby Horm. Ud med dig. Farvel og tak. Nu har vi en fri plads. Så. Ud med dig. Og som jeg sagde, så har jeg accepteret Clara. Hun gjorde det ikke så meget. Jenna, jeg tror ikke, hun er med i en. Hende tror jeg godt, vi kunne tænke os. Ha. Ja. Hun er ikke her. Så afslutter vi det her klubmøde. Nå, de er godt nok ikke færdige. Det er også okay. Vi sælger alt det, I har lavet. Ja, selv. Og selv. Og så rejser vi et smut til Hønseherred. Vi gider ikke have nogen med. Vi er træt af mennesker lige nu. I hvert fald, når de driller os lidt. Selvom de driller os ikke rigtigt, men det er egentlig Sims, der har været træls. Det er Sims, der har drillet mig. Vi klarer den altid. Vi skal klare den. Jeg tænker, at vi køber nogle blomster, som vi kan plante hjemme i vores have, og så når vi skal, så kan vi høste noget af det. Vi kan sælge noget af det, men så når vi høster noget af det, så kan vi bruge det til det der blomsterbinderi. Den kan lige gå væk. Det må den der også gerne. Og der er kommet en ny her, Kirsten. Hende har jeg ikke set før. Han skræmpede fra slåskamp for sig selv, sikkert efter at have været sluppet uskadt fra et intenst slagsmål. Og vi har stadigvæk et fremragende måltid, skønne natur og dekoreret og gode omgivelser. Kom nu, Kirsten. Kom. Tak for det. Så kan vi hilse på dig bagefter. Nej, vi har hilse på hende nu. Og det er kun blomster. Fordi man putter ikke grønne ærter i en buket. En kamille. Stikkefrugt kan vi også tjene lidt på. Men vi køber bare én. Det er det. Så meget plads har vi heller ikke på vores lille grund, har vi fundet ud af. Hende kan vi jo nok ikke få rabat, ved. Vel, Agnes. Men vi kan da prøve. Stop med at zoome ud og ind. Kom så, Agnes. Please. Okay. Hvordan gjorde vi det? Er det, fordi vi har et eller andet bestemt? Okay. En begonie. Bonsai. Bonsai-knop kan man da egentlig også tjene meget på. Giftig hyldebær. Hvorfor skulle man have det? Giftig ildblad. Hvorfor? Har du ikke nogen blomster? Du kunne også bare trykke på blomster. Nu er vi nået så langt ned. Vi kigger bare bagefter, så trykker vi på den.
Christian, den tror jeg, vi har. Og en krokus, en krysantemum, persille, rose. Rose, den tager vi to af. Ej, der var en lilje sidste gang, jeg prøvede. Stormhat, det er også en blomst. Den tager vi også en af. Tulipan, tror jeg nok, vi har. Hov, så tjekker vi lige blomsterne. Ildblad er også en blomst. Ej. Christian tror jeg stadigvæk, vi har. Godt. Så rejser vi hjem igen. Splorab. Tak for handlen, Agnes. Nu vil vi hjem igen til... Hvor nu vi bor? Vi bor på Komorebi-bjerget. Komorebi. Ja, tak. Hold da op, det der hegn der. Det ser helt vildt ud. Huset passer slet ikke ind i området. Men pyt med det, det gør ikke noget. Det er der, vi bor nu, for hvis vi flytter, så bliver vores pengetræer væk. Og vi har brug for pengetrækkerne. Vi skal være millionær. Okay. Jeg tænker, at det er lige med at bare få det sået med det samme. Jeg tror kun, vi har... Vi har to. Jeg tror, jeg vender den der her. Sådan her. Ja. Jeg ved, om man kan nå hen til det. Nå. Tak, Agnes. Yes. Så kigger vi. Ja. Kan vi lige starte med at gøre sådan her, og så... Tryk planter, fordi så kan man bare gå i gang med julerosebusk, Christian, krokus og jule. Vi har faktisk to julerosebusk. Sådan her. Måske vi skulle plante roserne her. Hvorfor kan de ikke ligge på samme linje? Altså, hvad sker der? Nå. Er der så kun stikkefrugten? Okay. Jeg tænker, at vi bygger tre plantekrukker. Og så får vi lige... besøg af dem her, så de også lige kan få malet lidt. Fordi så kan vi have krukkerne herovre. Ja, de kan godt stå her og her. Skal der vandes? Vand alt. Gøde det igen. Gød afgrøder. Så tænker faktisk også lige nu, når vi er i gang. Herovre i hjørnet kan vi lige have en lille bistade. Fordi jeg har fundet ud af, at de er gode til at udvikle planter. Jeg tror faktisk heller, jeg vil have den herovre. Den udvikler nemlig ens planter. Hvad gør denne her? Hvad er forskellen på dem? Og der er lidt forskel på farverne. Nå. Ej, hvor fint. Den vil vi have. Kan vi have den her herovre? Lyst til at plante nogle forskellige ting. Vi skal have denne her på et tidspunkt herover til den kan stå sådan der. Du står lidt i vejen. Sådan, det var godt. Fordi når vi får lavet nogle blomster ting, så er der plads til det.
Ej, det var da utroligt. Og vi fik aldrig købt nogle vindmøller. Rent faktisk. Hører de alle bierne? Jeg tænker, vi skal have dem herover. Vi bruger flere penge, end vi tjener lige nu. Den her. Så vi kan få tjent nogle penge. Vi har bare på hver side. Ej, det er sjovt. Sådan her. Eller ikke tjent nogle penge, men så vores regninger er mindre. Og vi skal have knyttet bånd med bierne. Vi fik heller ikke gødet det hele. Også godt, at vi skal kigge til hendes behov. Vi går på toilet, inden hun knytter bånd med bierne. Hvordan går det? Vi mangler lige 100 point endnu. Åh, her. Det blinker herover. Nu kan jeg gøre noget. Udvikle. Nu venter vi bare. Der er stadig fire pladser til at male på. Så I kan bare komme i gang. Nancy. Nej. Ja. Yeah. Vi er klar. Vi skal ikke bruge elektricitet lige nu. Vi får ikke lige skrevet en bog. Selvom det ville være godt, så gør vi bare vores hus finere. Men hey, det skal også til en gang imellem. Vi skal have det godt jo. Så er det herovre, vi skal have gødet. Bare se, de alle er allerede kommet op. Nej. Jeg har travlt med at bygge. Gød afgrøder. Den der. Skal vi se de fine havekrukker, vi har fået bygget? Det er de her små nogle. Tænker, at hvis vi sætter en herover med bonsai-knuppen. Og så sætter vi de to andre på. Sådan her. Ikke oven på hinanden, men siden af hinanden. Sådan her. Med roserne. Sådan her. Og så den der. Perfekt. Jeg er ved at være tilfreds med mit hus her, synes jeg. Kan I også godt lide det? Eller er det bare mig? Eller jeg synes, huset er lidt stort og lidt tomt herinde i midten. Men hvis nu man gjorde lidt mere ud af det, lige bygget et værelse her, hvor sengen kunne være inden for eksempel, så er der, så kunne man samle det lidt mere og få nogle vægge og sådan noget. Det tror jeg også kunne være fint. Men jeg har ikke lige lyst til det lige nu. Jeg skal have knyttet bånd med bierne, så de kan udvikle vores... Hvad hedder det vores... Ja, det hele. Hvordan ser det ud her? Vi maler det sidste, det er dejligt. Har vi knyttet bånd med bierne? Vi ved godt, det færdige træarbejde er derinde. Vi har taget det ud. Men vi får jo også tjent lidt penge. Ved at sælge dem her lige om lidt. Nu ser de ud til at være færdige. Hun er træt. Så jeg tænker, vi afslutter. Og så sælger vi.
eller kasserer utrolig meget. Ej, hvor er den sej. Ej, den kan jeg godt lide. Men kun et okay. Victor er stadig i gang her. Er det ikke fint? Nej, han leger. Han leger bare. Sådan her. Vi skal lige have gjort klar til, at de andre kan komme, som vi kan sælge lidt flere. Og de er lidt bedre til at male. Godt. Lad os lave noget mad. Nå, så lad os bare få rester så. Du går rundt i bare tær. Hyggeligt. Inden vi gør det, så tænker jeg lige, at vi skal have den her til at maleriboost, så de bliver bedre til at male. Hvad er det der? Foreninger. Nå, på universitetet. Ja, vi har ikke gået på universitetet. Godt, så kommer de næste. Når vi har spist, så tænker jeg, at vi lige skal fortsætte denne her. Som jeg faktisk har gjort færdig, da jeg prøvede 4 gange at optage sidste gang. Ja, det var en spændende dag. Så kan Jenna også udvikle hendes en lille smule. Godt. Den her skal i skraldespanden. Når du er færdig med at skrive, så kan du dykke lidt efter indretning. Og lige om lidt, så kan vi høste. Så er et eller andet, der blinker herovre. Nej, det er gulvet. Der er rent indenfor. Jeg er bange for, at når jeg slutter det her afsnit, lukker spillet ned, så dør alle de her træer, skal starte forfra igen. Men sådan er det jo. Ja. Det er egentlig dumt at have den her skraldespand. Fordi så bruger vi ikke den anden, hvor vi kan tjene meget mere på. Væk med den. Nå, skal vi se, om der er noget andet, vi kan have få klubpoint for. Herbro. Den har vi. Madlavning. Gourmet-madlavning. Madlavningsboost. Fitnessboost. Det er ikke fordi... botanik. Hvis vi skal... Eller blomsterdekoration. Hvis vi skal kunne... lave fine blomster, så skal vi jo bruge den. Selv til udgiver, så en anden. Skriv genre på. Mysterie. Der stadigvæk er lidt, men ikke helt ved meget. Ja, når vi har høstet, kan vi jo lige... Nu er min 4-stjernede kendis. Spray området mod insekter. Navnet på bogen. Det var et mysterie. Afsnittene. Hvad sker der? Sådan. Det er mysteriet. Hvad sker der? Lige holde en pause. Lige få styr på haven. Sådan her.
Oh, du er træt. Det er jeg ked af. Det... Du kan lade være med at gøre det her. Det er vigtigere at få styr på haven. Oh, det ser også ud til, at de snart er færdige med at male. De tjener det sådan rimelig godt. Åh, jeg så ikke, hvor mange penge der kom. Det kan I lige spole tilbage og se, om der kom mange penge. Hun er træt. Og de siger afslut, fordi at der er blevet malet på dem alle sammen. Og vi har endda fået 2 ekstra i forhold til, hvad vi plejer at have. Så det er da bare fantastisk. Det er fantastisk, at vi ikke selv skal gøre noget, men at vi faktisk tjener. Sådan, fedt for dig. Vi skal snart på toilet. Vi har sovet rimelig godt, og det er midt på dagen. Jeg skal lige have solgt alle dem her. Hvad siger du, Paul? Nej tak. Ikke noget job til mig. Jeg tjener fint herhjemme med mig selv. Okay. Selv. Da, prøver vi igen. Kasser selv. Selv. Og så må du gerne gå på toilet. Og så ser vi lige, der er ikke noget at høste. Vi kan lige knytte bånd med bierne, samle bivoks og samle honning. Se hvor det vokser. Fedt. Putte nogle fuglefrø i her. Så kan vi tage et bad og sove, og for vi maler også herhen. Og så tror jeg, at jeg vil sige tak for den her gang. Vi har fået styr på lidt mere på huset. Vi har fået gang i den anden klub, så nu skal de jo bare lige og bygge deres færdigheder lidt mere, så vi kan tjene nogle flere penge. Og så er det jo bare med at få skrevet bog. Det kan godt være, at vi bare skal sætte hende i gang med det, lige så snart hun vågner. Så kan hun bare fortsætte skrivningen på, hvad sker der. Jeg tror, jeg vil sige, det var det for i dag. Så håber, I får en rigtig dejlig dag, og krydser fingre for, at næste afsnit, at vi får tjent lidt flere penge. Fordi at, vi har tjent 607.000 i alt. Og vi har fået købt ret mange ting også. Så det er rimelig nice. Kan I have det godt? Hej hej!